Hej! Nu vil jeg gerne vise jer sådan en, kalder mig sådan en, hvor jeg viser, hvad jeg kan på trampolinen. Ja, det ved jeg ikke, hvad hedder. Jeg er ny her på YouTube, så jeg håber, at I tager godt imod mig. Og lad os bare komme i gang. Det første, jeg vil lave, det er en flikflak. Nu har jeg så lige sat kameraet på græsset, og nu skal jeg lige prøve at se, hvordan den filmer herfra. Det kan man sige er, at det er indershorts. Ikke underbukser, bare lige. Måske hvis man kan høre sådan en, jeg tror det er en traktor-ting om, ja, den er lige herhenne. Måske hvis man kan høre den rigtig tydeligt, så ja, det er ikke noget at gøre ved. Nu er det godt at sige hej hej.